Hvorfor skal man tage på musikskolen i Oure, Kasper? Hvorfor skal man tage på musikskolerne i Oure? Jamen det skal man, hvis man har en lyst til at skabe sin egen musik, til at lære at blive en musiker, som er selvforsynende og som er bevidst om alle de forskellige aspekter, der findes af det at være musiker. Det vil sige sangskrivning, produktion af musik, branchekendskab, hvordan gør man med sine koncerter, hvordan bruger man internettet, alle sådan nogle ting. Det handler simpelthen om, det handler om at lave en skole, som vi gerne selv ville have gået på, kan man sige, i virkeligheden, da vi var unge, men som ikke eksisterede på det tidspunkt. Så det her det er ikke en skole, hvor man tager ned for at lære at blive rigtig, rigtig dygtig til at spille hurtigt på trommer, eller hurtigt på guitar, eller det er selvfølgelig nogle ting, man kan øve sig i dernede, men det drejer sig om at lave sit eget udtryk helt fra den spæde idé til idéens udførsel, og til forhåbentlig en succeshistorie til sidst. Hej Ture. Hej. Hvorfor skal man tage ned på Oure for at blive skuespiller? Af flere grunde. For det første så møder man ligesindede, som vil det samme, som man kan blive inspireret af at inspirere. Og så er der en masse lærere, som i den grad er uddannet og klar til at lære elever. Og jeg synes, det er en fremragende forberedelse både til teaterskolerne, men også en forberedelse til at finde ud af, om det er det, man skal være. Møder man dig dernede? Ja, det gør man. Michael, hvorfor skal man tage til Oure? Man skal tage til Oure, fordi vi her på stedet formår at forene sjæl og krop, for nu at sige det på den gode gammeldags måde. Der bliver fyldt på kroppen med sport, med kreativ teater, med performance, med oplevelser, men man slipper ikke for at få noget helt ind i hovedet samtidig, så man bliver klogere i processen. Den forening, det er det vi kan, og det er det, der er helt specielt med stedet her. Det lyder sgu godt.